Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en squat pending challenge, fordi hvis vi kigger på det her hold, så ser det jo fint ud. Bænken er også fin, men ham her, han er sådan lidt med. Vi har en 94, så er vi 86, 89. Så hvis jeg skal bruge en god indskifter, skal han ikke være 84 rated. Og derfor, så vælger jeg at lave for anden gang Player of the Month, Hyung Min Son. Så det skal nok blive sjovt. Jeg er ret sikker på, at jeg har købt alle sammen, ellers så får vi det gjort. Men ja, det der nye kort, han har fået, det ser fuldstændig sindssygt ud. Så det skal selvfølgelig ind på den her bænker i fremtiden, så skal det nok også ind i startopstillingen. Jeg tænker også, at jeg skal have solgt nogle spillere der. På det der hold på et eller andet tidspunkt, måske køre sådan Martial op foran. Der er gode muligheder. Så han ligger her fint og shiner. Så han skal jo laves. Og en allerede har lavet. Det er fordi, dem satte jeg bare hurtigt ind, og det passede perfekt. Og det var altså den her fra Sydkorea. Er det ikke Sydkorea? Jo, Sydkorea. Jeg tænkte, i Nordkorea, det er det nok ikke. Der er lidt forskel med, ja, på de to lande. Men ellers, det her, det var nemt nok at lave. Det skulle bare 100 kemi. Jeg havde lidt forventet rating. Det var der heldigvis ikke noget af. Havde der været rating, så havde jeg faktisk tjent rimelig godt. Fordi så havde jeg haft ham der, Jeg havde haft alle i klubben. Så jeg kunne også have solgt alle de andre her. Men det er lige meget. Den indsender vi, det får vi en guldpakke for. Vi får selvfølgelig sådan for at lave den her, og så får vi altså fire andre pakker. Det er den 5K pakke. Her der får vi en 45K pakke for et Premier League hold. Her der får vi yderligere en 45K pakke for et Bundesliga hold. Og her der får vi en 15K pakke for i. For kun 15K? Jeg tror det var den der jeg købte dyrest, den er ikke engang husk. Men Premier League, der har jeg ofte højt rated spiller liggende i klubben. Og jeg så, man skulle bruge en inform, og jeg tænkte mig, okay, den inform, jeg gik ud og købt, det, jeg tænkte, det var den bedste inform, man kunne bruge, og det er Alex Oxlade-Chamberlain. Jeg går ud for, at han er Kim, altså ellers endte jeg ham bare til højre bak, så jeg tænkte, 84 rated, der var han nok bedst at bruge. Der var nogen 81, men jeg tænkte, det blev nok for lav rating. Ellers, ja, jeg tror, jeg har faktisk ikke rigtig nogen specielt højt rated målmand, men det, jeg har i klubben, det er kort, jeg ikke skal bruge. Det er Ryan Shawcross rød. Det er Michael Keane rød. Jeg kommer ikke til at bruge de der kort. Så jeg kan lige så godt bare bruge dem. Det sparer mig coins. Det er jo fint nok. Og det spiller jeg aldrig nogensinde kommer til at bruge. Og 84 rated lige nu, de går for noget. Så jeg kan lige så godt bare gå ud og bruge dem der i stedet for venstre bak. Jeg er ret sikker på, at jeg har jeg ikke. Nå, han er ikke specielt. Jeg mener nemlig, at jeg pakkede at spille Kuwaita. Det gjorde jeg også. Og det var lidt heldigt, for ellers så skulle jeg have købt dem. Ellers så ved jeg faktisk ikke rigtigt, hvad vi har i klubben, vi kan bruge. Jo, vi har en Kane, og ham købte jeg udelukkende, fordi jeg vidste, at du skulle bruge en Tottenham-spiller. Og en, ja, du skal jo højt rated. Så jeg tænkte, han måske kunne være godt at gå med. Ellers så kan jeg se, at vi har en Mata, Slimani, Mustafi, Lana. Okay, nu er vi så nede i de lidt lavere rated. Så vi skal prøve bare lige at fyre dem her ind, og så se, hvad der ellers mangler. Holland, det er kun 90, men det er rating, der bliver svær. Og 83 rated spiller, det går nok ikke. Jeg prøver lige at kigge på special og se, hvad vi ellers har. Om der er nogen, vi ikke gider bruge. Ja, nu har vi allerede vores angriber. Ellers er der Tadic. Han er godt nok kun 82, men det godt. Prøv at smide ham ind. Og resten her, det er for lavt rated. Så det kan vi ikke. Hvad så, hvis vi bare sætter det til? Untradeable spillere. Er der noget? Der er en Carl Walk. Nej, det er lige meget. De to, vi har allerede en eller ja, en Chamberlain hernede. Så lad os prøve at fyre dem her ind og se om det på nogen måde kan være nok. Jeg ved ikke helt præcis, hvor de skal ligge henne. Jeg skal prøve. Og så Mustafi kan ligge herude. Okay, 82 kemi. Inden målmanden skal vi se, om vi har en målmand, vi kan bruge. 81. Så er vi en fra i rating, men kemien, den er der faktisk. Men okay, kravet det er faktisk, det er kun 10 Premier League-spillere. Jeg er ret sikker på, at jeg har Joe Hart. Han er jo englænder, så det går jo an at bruge ham. Gør det ikke? Vi klarer den! Okay, det var... Okay, fint nok. Ja, og vi bruger 3 røde kort. Vi bruger nogle 83 rated. De går ikke for specielt meget. Jeg købte Kane for 11.500. Om han er faldet eller stedet, det kan jeg ikke svare på. Jeg kan lige hurtigt tjekke. Han er faldet marginal. Det er ikke det helt store. Så cirka måske 10.000 for en Kane. Du skal nok ud og give, hvis du vil have en som Chamberlain. Jeg ved ikke, om alle skal bruge Chamberlain. Det skal I nok ikke. Han koster heller ikke specielt meget. Ham købte jeg vist også på et dårligt tidspunkt. Så ham købte jeg for 24, han går måske for 22. Så
lidt billigere, end jeg havde forventet at lave det her Premier League hold. Og generelt, så er den her Son bare billig at lave. Du får jo plus, udover du får sådan den her 45k pakke, betaler jeg vel. Det er måske 40-50.000 for. Det er ikke dårligt. Så vi sender det her hold ind, vi vinker farvel til tre røde kort, men det er tre røde kort, jeg ikke kommer til at bruge. Så den sender vi ind, og så får vi en 45k pakke. Og vi er nu kun to væk fra Kjungmin Son Bundesliga. Der så du skulle have to informs, og dem købte jeg også. De er så ikke højt rated, der tog jeg lidt chancen. Fordi jeg så du kun skulle have 83 rated samlet. Så jeg tænkte, ej, så gider jeg ikke kunne købe nogen, der er højere end 81. Så jeg købte bare 281. Og så må jeg håbe, det nok. Han er offensiv midt, så det er jo egentlig meget godt. Du er central midt. Og det var de to ugens hold. Så skal vi have minimum 9 på Bundesliga. Jeg synes bare, vi skal køre derudad, som vi har nogle højt rated. Vi har Martinez, det er fint. Vi har Hovedes. Okay, Rodriguez, det er måske ikke oplagt. Campbell, Modeste, Rafael, Kagawa. Det skulle kun være 83, så vi kan sikkert bruge rigtig mange af dem her. Det er vist fint. Skal vi simpelthen have nogen? Åh, lav til høj. Vi kan godt lige køre lav til høj, bare lige for, som vi har nogle untradeable. Som... Ja, vi har Virinha. Han er måske ikke med den bedste at bruge. Hvad med special cards? Okay, vi kunne godt bruge en Gomez. Og ham der Müller, han synger også fint ud, altså sådan ratingmæssigt. Så vi bare lige prøve at smide ham ind. Og Leverkusen og Hamburg. Han er for Leverkusen, så det er da en start. Og Müller. Ja, Müller her, han er sgu da fra Hamburg. Og jeg kommer aldrig nogensinde til at bruge ham, for jeg spiller ikke med kanter. Okay, det er jo fantastisk. Nu prøver vi så bare lige at fyre dem her ind. Okay, vi smider lige ham her ned på centralen med i stedet for. Jeg tror faktisk, han var angriber. Det kunne godt blive godt. Så kan vi altid smide Gomez hen, hvis vi mangler rating. Men det burde vi vel egentlig ikke, hvis vi bruger Martinez, og bruger Høvedes, og vi bruger her. Og Colin Blanke, han er jo kendt. Så skal vi godt nok have... Vi skal have én rating til. Kan vi ikke bare smide Kagawa på mål? Det kan vi faktisk. Okay, det var nemt. Jeg gider ikke engang til at tjekke, om... Fint, nu gør vi det. Hvis vi har en målmand liggende, så bruger vi ham. Fordi jeg tror, rating den er vist rimelig god. Så Bundesliga målmand. Horn, han går også an. Hins, han går... En 80 rated går an. 79. 79 går an. 77. Det går igen. Okay, så sparer vi coins. Så sparer vi coins, det er fint. Smider ham ind der. Hvad med her? Ej, så ryger den ned på 82. Okay, fint nok. Vi skal vel ikke spare alt for meget. Så de her to informs, dem købte jeg for ingenting. Jeg tror, de går for sådan... Køb jeg alligevel for 14. Jeg tror, jeg har købt på et dårligt tidspunkt. Jeg tror sagtens, du kan få dem billigere. Så de her to køb jeg for... Ja, præcis. Ham fik jeg for 11. Og alligevel så er jeg gået helt op til 14 for ham. Næsten 15, faktisk. Ja, okay. Hvad så, hvis vi gør det der? Jeg slipper ikke for at bruge et rødt kort, men jeg kan ikke bruge ham, der Müller alligevel. Så det gør mig ikke det helt store at skabe med ham. Og nu er vi lige pludselig nede på kun at have én tilbage. Og den, der valgte jeg at gå med én liga. Og det er nok det, alle kommer til, før kemien skal gå op, sjovt nok. Fordi du skal have 11 nationaliteter. Den liga, jeg valgte at gå med, det blev La Liga Santander. Om jeg har alle spillere i klubben, det er jeg slet ikke sikker på. Jeg valgte nemlig at købe ham her. Garay, for han var højt rated. Og så tænkte jeg, fint nok, jeg har pakket en masse 84 og 83 rated. Og så har jeg så sådan nogle blå kort, jeg ikke skal bruge. Så jeg tænker, at vi nok godt kan få den her klaret ud for dem, jeg har liggende i truppen. Nu skal det selvfølgelig også være 11 nationaliteter. Vi har allerede en del fra Spanien. Portugal, Argentina... Okay, hvad med herinde, som ikke er angriber? Hvorfor? Nå, jeg er henne i angrebet nu. Ah, okay. Alle... en sådan... Casemiro, Brasilien. Ja, det kunne jeg godt. Det kunne jeg godt. Ter Stegen, Tyskland. Det kunne jeg også godt. Jeg tror nok, jeg skal bruge ham. Og han er også højt rated. Resten, der har vi desværre. Okay, nu prøver vi bare at køre lidt derud af, finde folk i deres rigtige pladser. Og se, om det her det kan gå op. 11 nationaliteter i en... Måske er det dumt, jeg tager den spanske liga, fordi der er rigtig mange, der bare... Er du fra den spanske liga, præcis, så er du fra Spanien. Så den bliver nok svær udfuldt, han er også fra Argentina. Det er heller ikke heldigt. Lad os prøve, har vi en fransk mand? Vi har allerede 2013, så prøver vi at få ham herop. 84 i vurdering og 11 nationaliteter. Carlos Vela kan gå an. Jimenez, Uruguay, det var også derfor, jeg valgte ham. Okay, så prøver vi Vasquez. Vi har ikke nogen argentiner, har vi? Det har vi ikke. Okay,
en nationalitet til venstre bak. Vi har ikke en eneste venstre bak. Okay. Og vi skal ikke kigge efter nationaliteter. Ah, ikke special card, ikke special card. Guld gerne højt rated i en anden nationalitet. Og vi har Argentina. Vi har Italien. Vi har... Det der, det har vi ikke. Jo, vi har sgu det Uruguay. Åh, oh, Jimenez er for Uruguay. Okay, den her den er lidt mere tricky, end jeg havde håbet på. Okay, vi har ham her. Det er Kroatien, ikke også? Okay, Kroatien, det burde gå an. Kom nu. 91, vi skal... Okay, vi har faktisk rating, okay, han er højre bak. Hvad så, hvis vi lægger ham? Og plus 4, please. Okay, smukt. Og det går op. Alligevel er vi kan have 79 rated inden. Jeg er så tilfreds. Vores inform, det gør jeg, han går for 23.000. Og igen, jeg har sikkert købt ham på et dårligt tidspunkt, så han er sikkert billigere. 85 Casemiro. For det første, så går han ikke for noget. Jeg kommer ikke til at bruge ham mere. Hvis jeg nogensinde skal bruge Casemiro igen, så køber jeg hans 88. Og så har stikken, får jeg aldrig nogensinde brug for, så længe jeg har. Skal vi vise jer det kort, som vi fik i Worldly? Det kan vi ikke, for den er ikke der. Den er her, og den er selvfølgelig lidt højere rated. Den er 89 rated, og det er Oblak. Så det er selvfølgelig ham, jeg kommer til at bruge, hvis jeg nogensinde skal gøre noget for den her liga. Så det var det. Var det. Okay, det var heldigt. Det var virkelig heldigt, at jeg pakkede Turan og Adjuris og de der 84 rated spillere, for ellers skulle jeg til at købe dem. Og det magtede jeg ikke, men månedens spiller i Premier League klarede showing. Men sådan kom frem. Sikke et kort. Nej, det er ikke for sjovt, de kalder ham her Ronaldo. Okay, det er slet ikke for sjovt. Vanvittigt kort. Åh, ja. Ja, kom til klubben, inden vi får kviksel. Dog ikke. Og nu skal vi jo ind og åbne pakker. Jamen, det er en... Og der er så timer til sidst nu, okay. Så, hvem ved om vores held, det vender nu fra vores rewards-video i går. Og det kunne være lidt sjovt at få noget godt. Vi har 4 pakker. 2 af dem er 45. Jamen, skal vi ikke bare få dem åbnet? Okay, første pakke er det 5K. Det er sådan, den skal bare overstås. I ved ikke den store forventning for en non-rare. Ja, Poland. Fair play, at du fra Polen og hedder Polanski. Det, der er ikke nogen fra Danmark, det hedder. Og der er faktisk, du kan både hedde Mark og Dan. Det er jeg faktisk ikke tænkt. Jo, okay. Det kan. Den joke burde man egentlig være forberedt på, at det skal vi ikke snakke om nu. Hvorfor har jeg aldrig tænkt over Dan og Mark? Det er jo egentlig to danske navne. Lige meget. Vi røg lidt på et sidespor. Første pakke, det var shit, nu er vi 3 tilbage. 2 af dem har potentiale. Det er den 15K pakke. De har ikke potentiale. Normalt. Men hvem ved, om de skulle komme blå alligevel? Ja. Når man er på min kanal, så kommer der ikke rigtig blå spillere. Det er bare sådan, det er. For dog Koulibaly. Er han ikke sådan... Carl Thuae, anden nationalitet, 83 rated. Han er stadig ikke specielt dyr. Nej, jeg ved ikke. Nu brugte jeg jo røde kort, så jeg ved ikke rigtig, hvad den har kostet mig at lave den her. Force Rashford går nok ikke for noget. Men med røde kort, footbinds er vist 200.000. Og jeg synes bare ikke, jeg har købt over 1.500 coins. Jamen, jeg synes ikke, jeg har brugt så mange coins. Garay inform 23, Chamberlain 23. De der to informs fra Bundesligaen til sammen 25. Altså er det virkelig så meget? Det gør hvad trykkede jeg på? Hvad gjorde jeg? Det var ikke mig. Så jeg ved slet ikke om den er så dyr. Som selvfølgelig jeg brugte røde kort, det sparer mig nogle coins, men ja, hvad den egentlig koster. Altså footbinds er 200.000. Så det er nok 200.000, men for mig har det nok været 70.000 vil jeg skyde på. Og jeg håber lidt, de der 70.000, de kan blive tændt hjem i de her to pakker. To 45k pakker. Det er så en værdi af 90.000. Så jeg synes lige så godt, lige vi kunne åbne en Team of the Season til en værdi af 90.000. Hvad siger vi til det? Okay. Så den der flere kunne ikke blive mindre. Vi får... Aspas. 83. Woo! Jeg forventer ikke noget i packsene, skal så siges. Fordi så bliver man hurtigt skuffet. I hvert fald mig. Fordi hvis jeg begynder at forvente ting... Jeg bliver hurtigt skuffet, der er ikke meget held på den her account, men ja, alligevel, på et eller andet tidspunkt, så må der jo komme noget godt, kan man sige, men det vigtige er bare, at vi har en spiller, der statsmæssigt er bedre end Ronaldo i alt, okay, så er det lige meget, hvad man får i den her 45k pakke, fordi det er jo tydeligvis fuld en hjemme.
Wow. Så det var ikke en succes med packsene. Wow. At jeg ikke... Jeg har ikke engang set skyggen af en blå endnu. Det er virkelig, virkelig trist. Jeg vil gerne snart se en blå. Det må vi åbenbart ikke. Nå. Sådan kan det gå. Ja, jeg synes, jeg startede på 300.000 eller sådan noget. Den har måske kostet mig 75.000 at lave. For det kort... Altså selvfølgelig, nu havde jeg jo... Jeg kunne også have solgt dem, jeg havde i truppen. Men det er lige meget... Jeg er lidt irriteret over, at SBC'en ikke kunne være gjort billigere, ved at EA havde lavet et krav ind, at du kunne bruge den her sådan, som et del af. Ikke at den skulle være et krav, men at du kunne... det kunne du også godt. Men det ville bare være dumt. Jeg synes, det skulle gjort det, så det var en fordel at have lavet den tidligere. Men det er selvfølgelig også bare, fordi jeg havde den. Og nu har jeg to af dem, men der er ikke rigtig nogen tvivl om, hvad for en jeg hellere vil have. Så går vi ind under bronze, hvor der er rigtig mange efter bronzepakker. Der er selvfølgelig ingen tvivl. Puh, var han fin. 89 rated Schoenmanson og vilgød kort. 93 hurtighed, 92 dribling, 94 skud, 90 aflevering, 84 fysik. Plus han har fået 4 stjerner skills. Det havde han altså ikke i starten af året. Det kort der, det var sindssygt. Han er bedre end Ronaldo i alle stats. Dog har han 4 stjerner skills, men så har han 5 stjerner svag fod. Altså ham her, han kunne være den perfekte Cam. Ikke så meget for kemien, men det kunne han stadig. Og jeg skal indrømme, jeg glæder mig rigtig meget til at få brugt det her kort. Kommer nok til på et tidspunkt, jeg laver et Premier League hold, hvor jeg smider ham op ved siden af Martial op i angrebet. Sådan noget her. Og jeg ved godt, hvad I tænker, når hans Team of the Season kort kommer. Så kommer jeg nok til at fortryde, at jeg har lavet det her. Men sådan er det jo. Jeg elsker stadigvæk at lave de her SBC's, og så havde jeg også lidt en forhåbning om, at der kunne komme noget godt i de der packs. Jeg tog lidt fejl, men nogle gange må man tage en chance. Så ja, hvis der kommer et 93 rated Heung-min Son kort, og den her SBC kommer til at koste ingenting at lave til den tid, så er det selvfølgelig lidt ærgerligt, men ja. Jeg håber ikke, at jeg kommer til at fortryde at lave den her. Det her kort, det ser sindssygt ud, og jeg glæder mig virkelig til at bruge det i Weekend League, hvor han forhåbentlig kan sikre mig de der guld 1 25 wins der, så vi kan få vores 100k pakker til næste uge. Og så kan det være, at vi snart kunne få lov at pakke en blå. Det kunne være lidt sjovt. Men ja, det var altså afslutningen på den her squad building challenge video. Ja, det er jo en squad building challenge, ja. Hvor vi altså får målens spiller, Heung-min Son. Og jeg tænkte også, det var nok bedst, jeg lavede den, fordi ellers så vil I nok bare kommentere, at jeg skulle lave den. Så jeg tænker lidt, den win-win. Og hvis du synes, det er fedt, jeg lavede den, synes det var en god video, så skal du være velkommen til at smide en kæmpe like på den her video, især hvis du vil se flere SBC'er. Og ja, ellers så var det altså alt herfra. Vi ses næste gang. Hej hej.